Jeg så over her hos Asbjørn, som var personen, der var mest dedikeret for at være med til at hjælpe på projektet. Jeg ved ikke helt, hvad det går ud på, men Søren han virker sådan rimelig entusiastisk. Hvad så, Asbjørn? Skal vi i gang? Ja, helt sikkert. Jeg skal have min quest til Hearthstone. Asbjørn, seriøst, ikke mere Hearthstone. Lad os nu komme i gang. Lad os nu få lavet det der PowerPoint, som vi snakker om. PowerPoint? Jo, bare tid. Asbjørn, ved du, hvorfor jeg er indkaldt til krisemøde? Nej, men Er det der dedikeret, Asbjørn? Asbjørn, jeg kan ikke bruge det der til noget. Jeg skal bruge en, der er dedikeret. Ved du, hvad det her betyder for mig? Hvad betyder det for mig? Det betyder alt. Det betyder alt, Asbjørn. Det virker ikke som om, det betyder alt for dig. Og det har jeg brug for, det gør. Ved du, hvad jeg kan give dig, hvis det er, du virkelig går ind i det her? Jeg vil gerne give dig en stationær. Men skal du også være 100% dedikeret. Det skal også betyde alt for dig. Du ved, hvor du arbejder i Netto lige nu. Og det kan jeg ikke bruge til noget. Kan du sige op lige nu? Ja, det gør jeg. Jeg ringer sgu op og sige, at jeg ved ikke, hvad fanden det er med folk, der læser en videregående uddannelse i dag. Jeg synes altid, når jeg snakker med folk, der går på universitetet, jeg forvandler mig til sådan en gammel mand. Jeg bliver sådan, nå, det lyder spændende, hva'? Nej, hvad bliver man så? Jamen, og tit bliver man ikke engang særlig meget klogere, når de fortæller, hvad man bliver, så er det sådan noget. Man kan faktisk blive alt muligt. Jeg tror ikke, Asbjørn han er en rette mand til jobbet. Skal jeg Rasmus med på ideen? Hvad er det, du har til det? Jeg har sgu da masser af planer, masser af idéer. Du er ikke engang 1 million kroner værd, Rasmus. Jeg synes ikke, det er særlig fed idé. Fuck Rasmus.